Velkommen til AVC Wakeboard Tutorial, hvor vi skal se nærmere på tricket Heelside Backside 180. Det er vigtigt, før du giver dig i kast med det her trick, at du har styr på at lave en rigtig fin straight air uden problemer med landingen. Derover er det vigtigt at huske på én ting, når du laver en Backside 180, og det er spot landingen. Når du kører hen mod kickeren, så skal du sørge for at have et moderat skær og ikke sætte for meget af i starten. Når du hænger stabilt i luften, så trækker du din krop bagud og spotter med det samme landingen. Hold øjnene på landingen hele vejen igennem, også når du lander, og stå så videre med håndtaget bag ryggen. Tak fordi du så med i AVC Wakeboard Tutorial.